Men sikkert en weekend, nu er vi da lidt mere forenet politisk. Ja, der skete jo den situation, som gør, at vi nu alle sammen er mere enige om én ting, uanset hvor vi står henne politisk i hele verden. Nu er vi alle sammen enige om, at Donald Trump er skudt i hovedet. Det er alle sammen enige om. Det er meget interessant, at han bliver ramt i øret. Det er jo ikke så galt for ham, fordi han lytter jo ikke til kritik, så han skal jo ikke bruge øret til noget som helst. Det svarer lidt til at skyde en politiker fra Enhedslisten i hjernen. Det kommer heller ikke til at gøre. Så.